nogle ordentlige kløk eller med noget hertil. Ja. Hvis du noget her, altså. Det var kløkken der. Ham, der rev dem ned, sagde, at de kunne have stået 100 år endnu uden problemer, ikke? Okay. Så skulle de absolut fjerne. Pissige at fjerne. Krigsgaard vil jeg også gerne beholde den til fuglekikker, og jeg ved ikke, men ja. Det måtte man ikke. Nej, en eller anden er alt for farlig. Ja. Ja. Hvor høj er den? Så allerede nu vil nogen undre sig over sig, hvorfor fanden hænger alle de præsendinger der. Det var da noget mærkeligt noget. Kommer du så ind i et hus, jo? Kan du fortsætte at komme ind i et hus? Ja. Og det vil sige, at du lukker for her. Skal du kigge til højre, skal du kigge til venstre? Hvem sikrer bagud? Ja, netop. Prøv lige at tænke på en her i en skarp situation. Du ved ikke, hvor fjenden hænger. Står han deroppe bagved? Ja. Eller er det morfaren, der gemmer sig deroppe bagved ved terroristen? Det her er nye antenneskaber, de har lavet det. Ja. Og så var der port herovre, du kunne få reservebilerne ud. Og her, der stod de elektromotorer, som drev akslen, der gik herfra op til næste stik for separater. Så stod det. De kan ikke se, hvordan det er. De er desværre også med. Antennerne gik op til selve radar, skærmen gik op til overkanten, jeg førte helt ud til kanten hele vejen rundt. Dengang radaren kørte, ja. Vi er jo oppe i tårn umiddelbart efter, når der slukker.
det er sådan.